udvalget vedrørende god videnskab i praksis, eller praksisudvalget kort ved Københavns Universitet, som jeg er næstformand for, det er jo et udvalg, som er nedsat efter aftale med Forskningsministeriet. Og i Danmark har vi jo en lidt løjerlig lovgivning. Vi har nemlig en lovgivning, der siger, at vi skiller mellem det, der hedder uredelighed og fravær af god videnskab i praksis. Uredelighed, det er, når nogen bevidst snyder. Pinkova-sagen for eksempel. Det vil sige, hvis nogen bevidst går ind og forfalsker en meddelelse, eller snyder med forfatterskaber, eller sådan noget, jamen så er det over i den ulovlige afdeling, så ligger de i Forskningsministeriet i udvalget vedrørende videnskabelig uredelighed. Praksisudvalget skal tage sig alt det, som ikke er i orden, men ikke er slemt nok til at være uredelighed. Og det kan være spørgsmål omkring forfatterskabsrækkefølge. Det kan være spørgsmålet om, man har været omhyggelig i sit design, tilstrækkeligt omhyggelig i design af sin forskning og den slags ting. Og der har vi en række konkrete sager, ikke mange, 1 til 2 om året. Men derudover så har udvalget den opgave at sikre, at der sker en debat om emnet. Og der afholder vi et møde om året, og plus forsøger på en eller anden måde løbende at kommunikere om holdninger til, hvad der er god videnskabelig praksis, for eksempel i forbindelse med forfatterskaber. Og der er Københavns Universitet jo en sjov, divers ting. Københavns Universitet er jo virkelig ikke en samlet organisation. Det er virkelig en række fakulteter, som har levet hver deres liv, hvor vi i de senere år har set en tendens til, at vi prøver at få en fælles kultur. Og lige præcis på det område, der er jo nogle kolossale kulturforskelle. Og det, som udvalget jo prøver at gøre, det er at skabe en debat, så vi som over tid kan finde nogle fælles normer for, hvordan vi på Københavns Universitet skal opføre os. Og et eksempel, det er det med forfatterskaber, hvor det jo ikke er nogen hemmelighed, at det i mange år har været meget almindeligt, hvis man var ledende forsker inden for en gruppe, så kom man med på alle publikationer, lige meget hvor meget man havde lavet. Og der er jo en stigende grad pres for, at man skal overholde de der såkaldte Vancouver-regler. Altså nogle principper lavet af en gruppe af redaktører med biomedicinske tidsskrifter, som siger, jamen, man skal for at kunne være medforfatter, så skal man leve op til nogle krav. Blandt andet skal man have skrevet noget af det, man skal have lavet bidrag med nogle idéer, og man skal tage ansvar for teksten. Men der kan vi jo se rundt på Københavns Universitet, det er ikke alle steder, man er enige om dem, og selvom man er enige om det, så bliver de regler virkelig håndhævet og forstået meget forskelligt. Og en vigtig opgave for praksisudvalget over tid, for min mening, det er at prøve at skabe en fælles kultur omkring det. Efter Pinkova-sagen, så ved vi jo, at kammeradvokaten lavede stor redegørelse, og i forlængelse af det, så har rektoren haft et nedsat udvalg. Og det udvalgsarbejde endte med, at man bad et praksisudvalg suppleret med 2 medlemmer om at komme med en række forslag til, hvordan man kunne stramme op på Københavns Universitet. Og det vil sige, det såkaldte udvidet praksisudvalg, som jeg også har været medlem af og næstformand for, er jo for nylig kommet med en rapport til bestyrelsen for Københavns Universitet med en række forslag til, hvordan man kunne stramme op. En af de forslag, vi er kommet med, det er jo, eller en af de ting, som er tiltaget aldrig taget, som også praksisudvalget bakker op om, det er jo, at der skal være kurser i god videnskabelig praksis for alle studerende. Det blev faktisk vedtaget allerede for længe siden. Der er ønsker om, at der skal være større krav om opbevaring af data. Et af problemerne i forlængelse af Pinkova-sagen, det var jo, at der blev påstået, at nogle af artiklerne ikke var, altså der var simpelthen ikke data bag. Men hvis ikke der er noget krav om opbevaret data, så kan det være meget svært efterfølgende at opklare en sådan sag. Så en af de ting, som der har været ønske om, og som rektor specifikt og bestyrelsen har bedt praksisudvalget om at se på, det udvidede praksisudvalg, det er, hvordan sikrer man sig en korrekt opbevaring af data. Det siger normer for, hvordan længe og hvordan forskere skal opbevare deres data af et andet emne. Et tredje og måske meget centralt emne, det er hele kulturen omkring det. For at være sådan lidt ligefrem, så kan man sige, at mit indtryk fra mange år, hvor jeg har beskæftiget mig med det her på Københavns Universitet, og også før det på den gamle Landbo Højskole, hvor jeg var formand for et tilsvarende udvalg, det er, at tendensen har været rundt på institutter og fakulteter. Når der var en sag, der lugtede lidt, så prøvede man at få den løst i mindelighed, og så fejede resten ind under gulvtæppet. Og noget af det, som man kan sige, man skulle ønske sig, og som praksisudvalget ønsker sig, det er jo kulturændring, sådan så når ledelsen kommer under vær med, at der foregår dårlig videnskabelig praksis, fravær god videnskabelig praksis, så skal det frem i lyset, så vi kan lære af det. Så det der, ledelsen ikke bare skal så at sige få dæmpet ting ned, hvilket jo også var lige ved at ske i den såkaldte Pinkova-sag. Men noget af det, der foregik, det var jo, at forskellige ledere prøvede ligesom, nå ja, nu skal vi heller ikke overdrive det, og lad os finde en løsning i mindelighed. Det går ikke. Og noget af det, der bliver foreslået, det er vel, at det skal være en vigtig opgave for ledelsen at sørge for, at ting bliver hævet op til overfladen. Der er også hele ideen om at få
tilknyttet en person, som de allerede har gjort på det sundhedsvidenskabelige fakultet, og som sikkert også kommer på andre fakulteter, så nogen får indtryk af, at der er noget, der ikke er i orden. At man har en person at gå hen til at henvende sig, uden det får konsekvenser, så man kan diskutere, hvor går grænserne. Så få skabt en kultur, hvor det at arbejde med god videnskabelig praksis bliver en tydelig ting, ikke noget, man fejrer ind under gulvtæppet, ikke noget, som folk har berøringsangst overfor. Normer for god videnskabelig praksis er jo ikke noget, der er hamret eller mejslet i sten. Det er jo noget, der udvikles hele tiden, så der er ikke et fastsæt af normer, at blive efterledet af dig. Men man kan jo sige, i forhold til sådan noget som overholdelse af vandkurreglerne, sådan noget som opbevare data på forsvarlig vis, en masse af de ting, som forskellige forsamlinger, man har for eksempel en gruppe af mennesker, der mødes internationalt og diskuterer normer for det. Og hvis man tager fem Singapore-erklæringen, som er en forsøg internationalt set på at formulere sådan nogle grundlæggende normer, og så ser på den faktiske praksis, så er der ingen tvivl om, at der er plads til forbedringer. Og det er derfor, at det er utrolig vigtigt, at man på et sted som Københavns Universitet har et aktiv politik på området, at man så at sige løbende diskuterer det, at man løbende får sat grænser, man får undervist i det, man får talt om det, ledelsen markerer nogle klare grænser, fordi det er ikke noget, der en gang for alle ligger fast, men det er noget, der skal udvikles. Og for efter min mening, så kan man ikke være et ordentligt at føre en universitet i 2013, uden at arbejde aktivt med emnet god videnskabelig praksis. Hvis vi i dag ser på, hvor er de største udfordringer i forhold til at sikre god videnskabelig praksis, så er der for mig at se udfordring nummer et, den hedder dataopbevaring. I dag har Københavns Universitet absolut ingen klare normer for, hvad gør forskere med deres data, hvor skal de opbevares henne, hvad er reglerne for opbevaring og deling af data. Fordi hele dataspørgsmålet, det drejer sig ikke kun om, at vi skal kunne opbevare, så det kan kontrolleres. Det drejer sig også om, hvis man har fået offentlige forskningsmidler til at undersøge noget, så har høstet nogle data, så er det utrolig vigtigt, at de data bagefter kan komme ud og blive delt med andre forskere. Og nogle forskere har en tendens til at opfatte data som deres egen lille private guldmine, de så kan sætte hegn om og så bruge det, indtil de skal pensioneres. Og det er jo helt uholdbart.